Nå, det er noget tid siden, vi har hørt noget til Nimbus, efter aktieudbuddet sluttede her i oktober, og jeg ved, der er sket en hel masse. Kan du ikke prøve at fortælle lidt om, hvad det er, der er sket? Jo, lad os lave en status. Allerførst så vil jeg gerne sige, at vi havde et aktieudbud på 5 millioner kroner, og det var meget hektisk til sidst. Vi fik faktisk 5.430.000 ind, så det er vi meget, meget stolte af. 1228 aktionærer er vi nu. Det lyder godt. Og hvad hedder det? Der er en motorcykel og en cykel på tegnebrættet, og det er vist ikke bare på tegnebrættet. Kan du ikke lige rise op, hvad der sker der? Jo, det kan jeg godt. Vi har selvfølgelig arbejdet på højtryk helt set på det med Nimbus-cyklen og Nimbus-motorcyklen. Men hvis vi tager Nimbus-cyklen først, så bliver vi præsenteret for en prototype i december måned 2023. Og jeg kan i hvert fald fortælle, at den kører fremragende. Og hvad, fortæl, ser den ud sådan som, ja, som tegningerne, og hvordan har I måttet gå på nogle kompromiser, eller hvordan har I fået, hvordan med samarbejdspartnerne og sådan? Kan du fortælle noget om det? Ja, vi har jo haft ambitioner om, at det skal være en høj kvalitet, og jeg synes også, vi har bevist, at vi har et rigtig flot design, og med til kvaliteten, der har vi været så heldige at få danske produkter ind. Og jeg bliver også nødt til at sige, at den bliver produceret og monteret i Danmark. Ligesom I havde Præcis, som jeg med. Havde ønsket. Ja. Ja. Så lige nu er det cyklen, I koncentrerer jer om? Ja, ja, det er cyklen, vi koncentrerer os om. Og den bliver præsenteret på vores nye hjemmeside, der kommer her 1. april. Og vi skal nok gå på sociale medier, og vi skal også nok skrive til vores aktionærer, når den kommer, men det er meget snart, og der er grund til at glæde sig. Godt, og hvad, hvornår kommer den ud at køre? Hvornår kan man købe den? Hvornår alt det der? Ja, altså fra april måned, når vi melder den ud offentligt, så kan man skrive sig op. Og når vi kommer hen til den 4. juni, så kan man gå ind på webshoppen og købe den. Okay, super. Jamen, og hvad med motorcyklen? Ja, lige for motorcyklen at med den. Er jo sådan et lidt anderledes projekt. Det er et lidt større projekt og tager lidt længere tid. Og der må jeg så også konstatere, at vores ambition er blevet indfriet meget mere, end vi har turde håbe på. Hvordan skal det forstås? Det skal forstås på den måde, at vi har jo brugt en hel del tid på at finde den rigtige drivlinje. Altså drivlinje på motorcyklen, det er jo batteri og motor, alle de elektriske komponenter. Hvis man selv udvikler det, så koster det rigtig mange millioner, og tager måske et par år. Men vi har været så heldige, eller vores tekniske, Nimbus tekniske team, har været så dygtige at finde en producent, en el-motorcykelproducent i Italien, her i Nøllika. Den har vi besøgt 2 gange, og den 21. oktober 2023 var vi 7 mand dernede fra Nimbus og skrev kontrakt. Så det bliver Energica, der laver drivlinen på Nimbus motorcyklen. Ja, det bliver Nøttekan, der laver drivlinen. Ja. Men ikke nok med det, så får vi også hele servicen for dem, og vi får supporten for dem, og vi ved, at de produkter udvikler hårdt, fordi de er så dygtige, så vi vil hele tiden være optimale med de ting, der er vigtige for en elmotorcykel. Så vi er meget, meget glade. Godt. Men i første omgang er det cyklen, og så kommer motorcyklen efterfølgende? Ja, og motorcyklen, den vil vi selvfølgelig løbende informere om, men jeg kan også godt fortælle, at vi her i april bliver præsenteret for en Nimbus E-motorcykel, prototype, kørende stand. Som kørende prototype? Kørende prototype, ja. I år? Ja. Her til foråret? Ja, og måske skal jeg lige løfte sløret, hvor jeg var hen i går. Jeg var på Motorstyrelsen i Høje Taastrup og få en prøvenummerplade. Så det er meget, meget start. Nu begynder det at blive realistisk. Nu bliver det realistisk, ja.